Velkommen til en MMA-special på Spillexporten. Mit navn er Toko Parbo, og med i studiet har jeg Mark O. Madsen. Velkommen til dig. Ja, tak. Og Loke Barrett, henholdsvis MMA-fighter og mangeårig journalist på Kampsport. Dejligt at have med. I dag skal det handle om Khabib mod Justin Gaethje. UFC Lightweight Championship-kampen kl. 20 på lørdag. Det er en kamp, rigtig mange mennesker har set frem til, fordi det er to mastodonter i sporten, der tørner sammen. Og det er en kamp, der har udsigt til at blive den bedst sælgende pay-per-view-kamp nogensinde i UFC. Mark, du kender Khabib. Hvad er han for en karakter? Jamen, altså Khabib er jo først og fremmest tjetjener. UFC-champ. Og det giver jo lidt pres og lidt forventninger. Men som menneske, når jeg mødte ham, jamen, så er han jo en behagelig person. Humoristisk. På trods af den her stenfacade, som man jo tit ser på de forskellige platforme og så videre. En behagelig fyr og humoristisk, men bumstærk at bryde med. Det skal vi ikke tage fejl af. Okay, så han går til opgaven for, når han er i bur, så er det business, selvom han er... Der ligger lidt russiske eller tjetjenske havregryn i de muskler, fordi det er som at komme ind og bryde med det, jeg vil kalde en olympisk bryder. Og der er jo selvfølgelig niveauer. Man kan gå til brydning for sjov, så kan man gøre det på motionsplan, men man kan også nå helt op på olympisk plan. Og det, der ligesom kendetegner bryder på olympisk plan, det er en anden form for styrke, end hvad man møder faktisk generelt i MMA. Og det var en af de ting, der sådan sad fast hos mig, kan man sige, efter jeg havde mulighed for at træne. Både møde Khabib, men også at træne med Khabib. Det var den her styrke, udover hans forståelse af at placere sin krop, altså den her leg med balance, men også styrken, altså hvor meget den egentlig mindede om det, jeg vil sige, det er vant til i olympisk sammenhæng. Så det er en bum stærk russisk bjørn, der kommer til at stå her i oktagonen her på lørdag. Ren råstyrke og brydeegenskaber er i top. Kan han noget andet, Khabib? Han har også nogle submission-egenskaber i hvert fald, som han har udviklet meget i løbet af årene. Så man skal både, hvis man bliver taget ned, være bange for hans ground and pound, og at ikke at give en arm eller en hals op, fordi så er han klar der. Og så har han udviklet sin striking markant i løbet af årene også. Så han er i stand til at sætte sig i respekt på fødderne. Og det gør ham kun endnu mere effektiv i bund og grund. At modstanderen har mere at skulle være bange for. Ja, det giver mening. Er Justin Gaethje, er han så mand med løsningerne? Hvad kan han, Mark? Jamen, Justin Gaethje, han er jo det, de kan the most violent fighter, måske i hele UFC. Altså, det er en brutal type. Justin Gaethje er faktisk tidligere bryder på meget, meget højt plan, men på det, der er altså college-plan. Det er sådan en brydning, der er to olympiske stilarter, fristil og græskromersk, og så er der en amerikansk variant, der hedder folkstyle. Og det er altså den her folkstyle, som Gaethje han excellerede i og var faktisk højt op og har kæmpet med nogle vanvittigt dygtige brydere. Han er bryder, men bruger ikke sin brydning. Han har simpelthen valgt at lade den styrke, han har fået brydning, gå i næverne. Og kan jo godt lide at holde kampen stående. Fyrværkeri er nok også en af de kæmpere, der har flest af de her bonusser på CV'et. Ikke? Fordi jeg tror faktisk, de 9 sidste sejre, han har haft, jamen, de er kommet med KO. Altså det er en, der godt kan lide at slå igennem. Men er bryder, og det er jo en af de ting, som bliver sindssygt spændende netop i det her matchup. For vi har ikke set det så meget, ud over den defensive. Så jeg sidder her, og det kan jeg jo godt røbe allerede nu, jeg sidder her sådan lidt ude på stolen. Jeg glæder mig sindssygt meget til den her kamp. Det bliver, udover det du siger i forhold til, at det er givetvis den største pay-per-view-kamp i UFC's historie. Khabib, han er den største muslimske atlet i verden, i hvert fald en af de helt store. Det her, det bliver et gigantisk brag, og så er det altså to kæmper med en baggrund i brydning, og man bruger det leg. Og så er jeg jo med det samme. Ja, det er klart. Kan han få lov til at slippe uden om brydning i den her kamp, Loke? Han kommer til at bryde rigtig meget, uanset hvad. Hvem er dem? Gaethje, han har ikke noget valg. Hvis man møder Khabib, så kommer man til at bryde. Og man kommer nok også til at blive taget ned før eller siden. Det må være udgangspunktet. De fleste, når de har forberedt sig til Khabib, så har det været, at vi skal undgå at komme ned. Det virker ikke, som om det er realistisk. Man skal have en plan, hvis man bliver taget ned, om hvordan man vil komme op, hvordan man vil bevare energi,
og hvordan man vil være effektiv, når man har nogle åbninger. Og det er der, en som Gaethje er rigtig spændende, fordi han kan gøre skade fra alle vinkler. Det er jo med Khabib, som er ret pæn favorit i kampen på oddsætningen. Betyder det så, at han kan stole på sine egne egenskaber og tænke lidt mindre over, hvad det er, Gaethje han kom med? Khabib, som jo lige har mistet hans far, som jo udover var hans far, og så har været hans livslange træner, han kører jo stadig efter det, han kalder for fathers plan. Der kommer ikke til at være nogen hemmelighed i det her, siger han selv. Altså, han vil gå ind, og så vil han gøre det, han er bedst til. Storke Justin Gaethje nede i buret, og så gå ind og bryde mod ham. Den plan, den ligger fast. Det har han jo ikke skjult på noget tidspunkt. Men når det så er sagt, så har ham her, Justin Gaethje, altså nogle ting. En lille ting, jeg lige kan nævne, det er det her calf kick. Altså, han har et spark. Normalt i Muay Thai, så vil man jo sætte den på det, der hedder low kick. Altså op på musklen på benet. Justin Gaethje, han sparker simpelthen på lægen. Og det er i hvert fald en af de ting, Khabib Nurmagomedov, han skal være ultra, ultra opmærksom på. For som Justin Gaethje selv siger, rammer ham 4 gange rent med et calf kick, så er han kompromitteret. Og i min sidste kamp fik jeg et enkelt calf kick lige i starten af kampen, der faktisk gjorde jeg sådan rundt om mig selv. Og jeg kan skrive under på, de her calf kick, de er direkte modbydelige. Og ligegyldigt hvor god brydning du har i rygsækken, hvis ikke du kan stå på dine ben, så er det altså svært at bryde. Så jeg tror på, at Khabib han har sin gameplan klar, men der er også nogle ting, nogle meget, meget farlige ting, udover næverne, som Khabib han skal være opmærksom på, når han nu møder Justin Gaethje. Lidt af en vildmand, Gaethje, med mange redskaber, Loke. Hvad tænker du, hvad er hans plan i sådan en kamp her? Det er at gøre skade, hver eneste gang han har nogle muligheder. Hver eneste gang de er stående, så er det om at prøve at bevare køligheden og sørge for at få et spark i gang, sørge for at få sin uppercut i gang. Forestil dig, at hvis Khabib kommer ind og rækker ud efter ham, og så er det at bruge den brydebaggrund, han har. Der er han en ret unik modstander for Khabib, vil jeg mene. Fordi Khabib har ikke mødt så mange med brydning på det niveau, som Gaethje har på papiret i hvert fald. Så det er det, der gør den her kamp sindssygt spændende. Det er nok en af de modstandere, Khabib har haft, der har bedst forudsætninger for at forsvare sig i nogle af de her scrambles, som vil komme, eller clinch op af buret. Og samtidig så skal han bruge meget få åbninger, før han selv gør skade, som virkelig kan tære på modstanderen. Okay. Spændende kamp. Vi har hørt lidt om begge fighter. Nu er det jo traditionen i Spillingspotten, at vi også gerne vil have lidt predictions på bordet. Så nu kommer jeg til at stille nogle spørgsmål. Indledningsvis til dig, Mark. Og så skal du svare meget kort, lige hvad der falder dig ind. Er du frisk på det? Egentlig ikke, men jeg gør det selvfølgelig. Nu kører vi ud. Ellers skal jeg lave planen om. Khabib eller Gaethje, hvem vinder den kamp? Jeg går med Justin Gaethje. Luke, samme spørgsmål til dig. Jeg går med Khabib. Det er det sikre valg. Det sikreste valg. Og det er jeg enig i. Faktisk, på trods af, at jeg siger Justin Gaethje. Er det en KO-sejr, submission, decision? Baseret på mit valg af Justin Gaethje, så bliver det en KO. Og Khabib, hvordan løser han den? Jeg tager en submission sent i kampen. Ja, for det er mit næste spørgsmål. Hvor langt bliver den her kamp? Er det tiden ud? Jeg tror, Justin Gaethje han stopper den her kamp. Så er der lige spændende her. 3/4 omgang. Og Luke? Det er det samme lag, cirka. 4 omgang deromkring. Alright. Det er jo det, han selv siger. Eller Khabib han siger, at maybe in round 3 or 4, my plan is to finish him. Har han kvaliteterne til på forhånd at sige, jeg leger lige med ham, eller kører ham lige træt i et par runder, og så sætter jeg ind i 3 og 4? Eller er det mere tilfældigt, som kampen skrev for ham? Jeg tror, der er noget om snakken. Fordi han har mødt 28 forskellige modstandere, og de har alle sammen vidst, hvad det var, han kom for at gøre på forhånd. Og det har virket hver gang. Hvis man ser på dommernes scorecards, så har han kun tabt en enkelt runde officielt. Det var 3. runde mod Conor McGregor, hvor han selv tog den med ro, fordi han angreb så voldsomt i 2. runde, og ville være sikker på, at han ikke kørte sig selv træt. Så det siger ikke synderligt meget i bund og grund, synes jeg, den runde. Så han er utrolig dominerende med det, han gerne vil gøre. Og
alle har været forberedt på det, og ingen har kunne stoppe det. Han har også sagt, Khabib, Mark, I think my fight IQ is much better than Justin Gaethje's. He's just a tough guy, he likes fighting, he likes blood, you know. He's like a real warrior. Men han mener altså selv, at han har et overskud på kampintelligensen. Passer det? I think maybe Khabib a little bit smarter than Justin Gaethje. Jeg tror ikke, der er nogen tvivl om, at Justin Gaethje, han har høvlet løs af det, vi kan kalde jernceller i hans kampe. Altså, han har haft nogle fuldstændig vanvittige krige. Altså, der er blevet gået til stålet. Det er en brawler, Justin Gaethje. Khabib, som også der bliver sagt, altså, det er jo en mand, der følger en gameplan. Og når vi taler fight IQ, så er det jo netop en snak om at lægge en plan, planlægge, eksekvere, og så kan vi altid evaluere bagefter. Men det tror jeg, han har fuldstændig ret i. Der vil jeg gerne lige bryde ind i det mindste. Ja. Fordi Gaethje er, som du nævnte tidligere, altså, han er selvudnævnt den voldeligste mand i sporten. Og det virker som om, det var et mål tidligere i hans karriere, før han kom ind til UFC også. Og da han så kom til UFC, der var han klar over, at han skulle møde de bedste i verden, og sagde lige frem, det er et spørgsmål om tid, før jeg bliver knockoutet med den tilgang, jeg har. Og det rørte ham ikke. Men efter han oplevede to nederlag på knockout, der er der sket en ændring, vil jeg mene. Altså, der er han begyndt at være en tand mere intelligent. En form for teknisk brawler, hvis man kan kalde det, selvom det er meget selvmodsigende. Han virker ikke, som om han tager de samme chancer som før, fordi han har set, hvor effektiv han er, og fordi han har oplevet, at selv da han efter egen mening kæmpede dumt, så var han så tæt på stadig at stå de bedste i verden. Så jeg synes, der har været meget mere omtanke, især i hans kamp mod Tony Ferguson i maj, hvor det var en type, hvor det ville have blevet den vildeste kamp nogensinde, hvis de begge to bare begyndte at smide hænderne alt, hvad de kunne. Der valgte Gaethje at være lidt mere påpasselig og bruge noget teknik. Ja, nu sker der jo lige det her spændende her, ikke? At jeg er sådan helt bevidst lige lukker Loke ud i lidt ekstra information om, hvorfor jeg egentlig vælger Justin Gaethje i den her kamp. Ja. For det er jo fuldstændig rigtigt. Altså, der har været en spændende udvikling hos Justin Gaethje i det samarbejde, der også har været med Trevor Whitman, hans træner i Colorado. Så jeg hørte også sige, at det er en spændende kamp, ikke? Fordi de er begge to vanvittigt dygtige. Og på papiret også, det bliver også underbygget af en Daniel Cormier. Det her, det er Khabibs farligste modstander til dato. Det er også Justin Gaethjes absolut største opportunity til dato. Det er sådan en kamp, der kan sørge for, at der kommer lidt ekstra nuller på de kampe, som Justin Gaethje han får fremadrettet, ikke? Og er der noget, jeg har lært i kampsport og idræt generelt, så er det, at amerikanerne de er vanvittigt dygtige til at tale sig selv op og tale sig frem til det resultat, de rigtig gerne vil have i netop sådan nogle muligheder. Ja. Du var lidt inde på det tidligere, jeg vil gerne lige tilbage til det, hvis vi skal prøve at berøre det mentale aspekt af kampen endnu mere. Khabib har mistet sin far til corona, på ulykkelig vis. Påvirker det ham mentalt, eller er han, har han så meget på ryggraden, havde han sagt, at det kan han godt stå igennem? Jeg tror, det har påvirket Khabib, også i et større omfang, end hvad han umiddelbart giver udtryk for. Det her det er kampsport, og på trods af alt det arbejde, der bliver lagt i forberedelserne, så er meget af det, der foregår i buret, ud over det fysiske, det vi ser, det er også mentalt, det er psykologisk. Så han har selvfølgelig haft en interesse i at gå ud og fortælle, hvor hårdt det egentlig har slået ham. Men han er selvfølgelig påvirket af at have mistet en far, ligesom vi alle sammen ville være. Derudover så tror jeg også, at det har en muligvis en helt afgørende betydning for hans træningskamp. Vi har jo tidligere set hans far, Abdul Nurmagomedov, lede de her træninger, altså den her ulveflok af tjetjenere, som Khabib træner sammen med, lede dem med hård hånd, uden sjov, uden nogle af de her grin og gemasser, som man nok kender fra, lad os kalde det dansk idræt. Og det er jo måske noget af det, som man i virkeligheden skal ned og krasse lidt i. Jamen, hvad betydning har det egentlig haft, at han har mistet hans far? Udover det personlige, men også på den her fightcamp, han har haft. Så jeg tror afgjort, at han er mærket af det. Men han har, som den champ han er, har han formået at holde kortene tæt på kroppen. Og han virker jo, det kan vi også se på mange af de her odds. Han virker jo som en kæmper, der er på 105%. Og det bliver jo også spændende, ikke? Gaethje, Loke, er begivenheden, kan den blive så stor, at han får et problem mentalt? Det er hans største kamp, men jeg tror ikke, det er noget, der kommer til at få den store betydning på den front. Han var hovednavn i maj i sin sidste kamp
mod Tony Ferguson, der var ved siden af Khabib, regnet som den bedste letvægter i verden, indtil nederlaget til Gaethje. Så han har erfaring fra det før. Han har været hovednavn i næsten alle sine kampe i de sidste mange år. Samtidig, hvis der skulle være noget nervøsitet der, så tror jeg, at når der ikke er nogen tilskuere, så er det noget, der kan hjælpe ham. Det var vi inde på sidste gang, hvor du ikke mente, det betød det store for dit vedkommende i hvert fald, men Gaethje er en af dem, der direkte har sagt, efter han oplevede det første gang, at det var en fordel, fordi han netop er en vildmand, der ikke holder tilbage. Så når publikum ikke bærer ham frem, så er han, så husker han bedre på, hvad strategien i bund og grund er. Okay. Fra et odd perspektiv, Luka, der er cirka 1,30, Khabib 3,70, Gaethje. Er der noget at komme efter? Jeg vil ikke røre ved den lige på, i hvert fald. Så skulle det være Gaethje, hvis det er. Fordi det er et højt odds på en fighter, der er så god. Det er lidt en kamp, hvor det er umuligt at sætte en normal chancevurdering, synes jeg. Fordi der er ikke procenter nok i bund og grund til, at man kommer til at undervurdere Gaethje lige meget hvad, når man sætter en vurdering. Men jeg vil stadig lægge den omkring en 75-25, hvilket betyder 3 ud af 4 gange er det Khabibs kamp. Jeg vil nok nærmere kigge på, hvordan vinderen kommer frem til sejren. Og der har jeg kigget på Khabib før tid, men det er kun omkring odds 2. Og det er ikke meget, fordi det er en voldsom udfordring. Ja. Så jeg har ikke bestemt mig helt endnu i hvert fald. Jamen, så dermed en teaser til at gå ind og holde øje på Spileksperten. Det kan være, at der dukker noget op i ekspertpanelet på kampen. Det er jo lørdag kl. 20, så du har lidt tid at tænke videre. På faldrebet, Mark, Khabib eller Gaethje, hvem tager du helst i octagonen, hvis du skulle have den kamp? Kunne jeg få begge to? Måske på samme aften, så ved jeg sover godt. Ja. Jeg tror umiddelbart, så tager jeg champen. Det vil være efter kampen, eller? Det vil være en stor ære at få lov til at stå i octagonen over for en Khabib Nurmagomedov. Det ville det. Men jeg vil ikke afskrive en kamp mod Justin Gaethje. Det kunne også være sjovt. Tandbeskytteren, den skal holdes i munden, og så skal der bides hårdt sammen, for det vil også gå hen og blive en krig. Men det er altså to af de største, du lige smider op her, så hvis jeg kan skrive begge to på, så vil jeg gerne det. Men en Khabib, ja tak. Yes, lad det være ordene for studiet i den her omgang. Så vidt Khabib Gaethje, lørdag den 24. oktober kl. 20. Tak fordi I ville være med. Og der er mere info hen på spilleksperten.com.